Velkommen til nyhedsvideo. Jeg har dig, Lars, med i dag. Ja. Du er praktik herude i Guns N' Powder. Ja. I forbindelse med, at du går på SDU-uddannelse. Ja. Du har også en diagnose, atypisk autist. Men først og fremmest så er du den ene. I hvert fald som jeg oplever. Du er i praktik herude. Hvad er det, du laver? Genleder våben, renser våben, Ja. Sådan lidt af det hele. Skal vi lige prøve at kigge på det? Ja, lad os gøre det. Det ser jo meget interessant ud, det her, må jeg sige. Ja. Så er det vægten, det her. Ja. Og så putter du Krudt her i. og ned i patronen, Ned i og så lysstør. Så projektilet på. ja. Yes. Hvad betyder det for dig at have sådan et job eller arbejdspraktik herude? Det er rart at have noget at stå op til. Ja. Noget jeg kan lide at lave. Og hvordan er det så med dine kollegaer? Kan du holde dem ud? Ja, jeg prøver. Du prøver? Jeg prøver. Sagt på en anden måde, har I det hyggeligt herude? Jeg har det super hyggeligt. Så det er meget for sådan en som dig, er der nogen, der har lyst til at tage dig i praktik og være med til at gøre en forskel? Ja. Er det sådan, jeg forstår det? Ja. Så jeg er rigtig glad for, at Guns N' Powder, de vil være med til at åbne op for at tage Lars i praktik, fordi de gør en kæmpe forskel.